op. Den gik op, ikke den, jeg havde. Og hvordan så gik hun hen til den der, og så stod hun i siden af den. Jeg var sikker på, at hun gik hen. Så det er nu, jeg tænkte, jeg må så have lov at tage den, og så tage pladsen.